bien les hein? Ah, oh, disculpa, ah, oh, disculpa. Nær centrum. Vi er importeret fra København, ja. Ja. Og så blev vi kaffetørstige. Ja. Og så havde Helle sådan lige et lille sted hernede. Ja. Jeg har faktisk været her mange gange igennem mange år. 15 år i træk er jeg kommet her. Fordi jeg har haft min tur fra København til Langeland. Og så har det altid været sådan et smukt sted at stoppe her, fordi det er sådan nogle dejlige omgivelser. Ja, meget smukt. Og så har det været perfekt, at man kunne ovenikøbet kunne få lidt mad her, og man kunne få noget godt kaffe. God kaffe. Og godt humør og god service. Og de er så søde derinde, ja. Meget venlige og ja, smilende. Og der er som regel altid mennesker herinde, de gange jeg har været. Jeg har selvfølgelig også været mere om sommeren. Ja. Det er det ikke så meget nu, selvom det er en fantastisk dag i dag. Og man kan sidde inde, man kan sidde ude, man kan sidde tæt på naturen. Det er også dejligt. Vandet. Ja. Det er så fint, at man er så tæt på vandet her, uden at der er en masse trafik og ja, forstyrrelser. Ja, så man føler faktisk ikke, at man er inde i en by. Nej. Så det er lidt et stamme sted. Det er vi kommer igen. Det er sådan et fint sted, når vi skal videre enten til Fyn, eller nu skal vi så til Tåsingen. Ja. Ja. Jamen, tak skal I have. Jamen, selv tak. Jeg tror også, der er mange, der mangler den der pause, man fik gammel dage her på færgen. Ligesom det er en vigtig detalje, ja. Ja, det tror jeg faktisk. Det er rigtigt. Det er der i hvert fald mange, der har sagt sådan igennem tiderne. Ja. Ja. Det er ligesom, for der vidste man om, så havde man en stop, og så kunne man få en kaffe, og man kunne få... Så er ferien jo startet allerede der. Ja. Ja. Og det er altid rart at vide, at man har et stop i sigte. Ja. Ja. Helt afgørende. Hej med jer. Hej. Hvad laver I her? Vi er lige kommet forbi og får en gang supper. Varme supper. Ja. Men vi kommer måske en gang hver 14. Det. Mm-hmm. Spiser en portion suppe til frokost, eller hvad vi lige har lyst til. Ja. Men det er sådan et hyggeligt sted at komme, fordi man føler sig altid rigtig velkommen. Og der er altid lige tid til en lille snak og et smil, og ja, man føler sig godt tilpas her. Ja. Hvor kommer I fra? Vi bor her i Nyborg. Ja. Så var ikke så langt herfra, så det er lige rundt om hjørnet. Ja. Meget nemt. Tak skal I have. Du var så god. Så danset det sådan. Ja. Det er jo godt, at I har haft en god tur. Det har vi. Vi har nemmere rejse, man skal. Det er godt nok. Hej. Må jeg lige spørge dig om noget? Ja. Hvad er din relation hertil? Jeg er datter. Alene.
Okay. Den ældste, men den mindste. Yeah. Ja. Arbejder fuldtid herinde. Har lige været afsted i Norge, så er det første dag tilbage. Jamen, kan du ikke lige sidde over i stolen lidt øjeblik og fortælle lidt så? Jeg slår mig ned her mellem de to gamle her. Ej, det er sgu da lækkert, hvad er det, hva'? Ja, det er det. Skal du glemme, at du ikke skal på arbejde i dag? Jeg skal ikke i morgen. Er det faktisk din rigtige idé? Det er det. Nå. Ja, men fortæl bare lidt mere. Jeg ved ikke, hvad jeg sådan skal, hvad jeg sådan skal sige. Jamen, så er det selvfølgelig næsten få den her grillen og stedet og det hele med ind med modermælken. Ja, ja. Det har jeg. Vi har billeder af, hvor jeg ligger hernede i, som en helt lille baby inde i den gamle. Og få softdash. Ja. Det var meget sjovt. Det er meget sjovt at sidde og se på, at man har været her lige siden man var helt lille baby. Ja. Så stoppede jeg på skole, og så begyndte jeg fuldtid hernede for hver det. Tre år siden, tror jeg. Ja. Så arbejdede jeg fuldtid lige siden. Ja, ja. Det kunne være meget godt, jo. Ja, ja. Mig og mor har et godt samarbejde. Vi kan godt lide at arbejde sammen. Det har du også med Rikke. Nå ja, men jeg arbejder ikke lige så meget sammen med Rikke, som jeg arbejder sammen med mor. Nej, nej. Mig og mor arbejder jo sammen næsten hver dag, jo. Altså alle hverdagens dage, og så i weekend og noget. Så, det er jo spændende at se, om I skal køre forretningen videre. Ja. Hvor mor og far ikke skal mere. Det må vi finde ud af jo. Ja. Ja. Det kunne jo være meget sjovt. Ja. Så bliver det jo fire generationer. Det er vi jo alligevel. Så, altså, det kan vi jo ikke rigtig lyve os fra, selvom jeg har prøvet. Jeg kan ikke lyve mig fra familien, jeg ligner dem for meget, tror jeg. Ja, jeg tror også. Ja. Men det er jo også et godt job, jo. Man lærer jo. Ramgås alle mennesker og snakker med alle Jamen, mennesker. Jamen det er jo det, jeg godt kan lide. Altså det er alle kunder. Ja, ja. Jeg elsker at få en sludder for en slad og høre, hvordan det går. Altså, jeg har jo mange af de faste, der kommer. Og det kan jeg godt lide. Altså, jeg er meget social, hvad det angår. Det er jo det, der er godt ved dit job. Ja. Det vil tage næsten 90% af de kunder, der rammer, og det er stamkunder. Det er vist ikke helt galt, er det det? Nej, vi har mange stamkunder. Ja, det er. Og vi er glade for vores stamkunder. Det er, altså, og mange af dem ser vi jo, altså, og hører, hvordan det går med fester og fødselsdage, og synger fødselsdagssangen, når de har fødselsdage. Ja, ja, så det er rigtig hyggeligt. Ja. Tak skal du have. Velbekomme. Bare tryk på en knap her, du, så starter hele festen. Hvad med dig, Rikke? Hun har sat mig rundt. Du skulle også godt komme ind og sætte ned her. Jo, det kan du bruge det. Kan du se mere? Nej, det skal du ikke. Men det er jeg kan slet ikke. Skal vi bare trykke på knappen med? Nej, du kan ikke bare trykke på en knap med mig, fordi jeg er ikke så god til bare at snakke. Jeg er ikke med det. Nej. Eller mor, de snakker altså hele tiden. Ja. Jamen, hvor gammel er du? Jeg er lige fyldt 20, og har arbejdet hernede, ja, siden jeg var 13. Så det er et godt stykke tid nu. Ja. Og er også datter alene. Ja. Den yngste, men den største. Ja. Arbejder mest nede om aftenen i forhold til om formiddagen, fordi jeg har gået i skole. Ja. Så. Hvad er det for noget skole? Jeg er lige blevet færdig ude på Nyborg Gymnasie med en HF, så jeg... Det var meget godt. Jeg har fået studenterhue på det. Ja. Og så skal du tjene nogle penge, for du vil gerne ud og rejse. Ja. Så skal du til at arbejde noget mere. Ja. Det er jo fint nok, når man får fødselsdagsgaver, så er det jo meget rart. Ja. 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 Jamen, hvordan er det så at arbejde så tæt sammen med sin familie og være fælles om det? Det er lidt mærkeligt, når man sådan fortæller sine venner, at ens mor er ens chef, men... Altså, og så er de sådan lidt forvirret, og så siger man jo, men når man er på arbejde, så er det jo bare altså, chef og kollegaer, så er det jo ikke familie. Så det er ikke noget sådan anderledes i forhold til andre arbejdssteder, tror jeg. Det skal det heller ikke være. Nej. Det skal være... professionelt. Det skal altså, være, det skal være ens for alle, der er indsat, jo. Ja. Du kan jo ikke sådan lave særbehandling. Nej. Sådan er det. Jamen, så nævnte du
måske jo gerne vil rejse lidt. Ja. Hvad kunne du tænke dig der? Jeg ved ikke helt, hvor jeg gerne vil rejse hen, men jeg vil gerne ud og rejse i et halvt år, og jeg ved ikke lige sådan, det må gerne være sådan noget Australien, New Zealand, noget dernede omkring. Afrika, som din store søster. Ja, eller det. Det kunne jeg godt tænke mig, fordi jeg altid godt kunne lide at rejse, opleve nogle nye ting, i forhold til bare at være herhjemme og bare sidde og lave ingenting, altså. Mm-hmm. Du kan bare tage med mormor og mafler til Blåvand. Jamen, det synes jeg er en god idé. Altså. Du vil stadigvæk gerne med. Jamen, jeg synes, det er en god idé. Blåvand er en fantastisk by. Ja, det er det. Ja. Jamen, tak skal du have. Jamen, det var så lidt. Hej, må I spørge noget? Hvad hedder du? Jeg hedder Martin. Hvad er min hjælp? Og du arbejder her? Ja. Ja. Okay. Hej. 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 Jeg har faktisk to søger på to brød. Har du det? Ja, sådan. Sådan. Det var det er mange år. Du skulle altid stoppe og have en tår kaffe. Ja. Fisker, det ved jeg godt. Ja, ja. Fisker, men det er der jo mange, der gør jo. Ja. Du kan bare tage alle de der motorcyklister. Det vælter øjne i dag, fordi solen skinner. Ja, men det er jo så kun godt. Så skal de det er den sidste tur. Ja. Nej, det er så ikke sikkert, det er jo, men sådan er det. Det er godt nok. Ja. Men sådan har det jo været igennem mange år. Altid jo. Lige fra den gang, vi startede. Den første dag, vi stod over i den allerførste pølsevogn, der skete ikke en ski. Så stod der en konsulent inden for Hallberg, og så siger han, hvad, har I ikke nogen taxaer her i byen? Jo, jeg har vi da, siger jeg. Nå, jamen så må vi lige ringe til, så ringe Øfjord til taxakontoret, og sagde jeg, at der var gratis bøfsandvis nede på den nye bølsevogn nede på havnen, og så kørte det bare det her fra. Simpelthen. Helt tiden. Og så har det jo bare gået gennem årene. 50 år. Det var det, vi snakker om, de der friskilt, du har derinde med min far bagved. Ja, silhuetten. Ja, silhuetten. Silhuetten, ja. Du må have sku med herovre. Ja. Sådan er det. Men hvornår kommer du ind i forretningen, Lene? Jeg starter jo som opvasker, der var 11. Så det er mange år siden. Det er sådan set 39 år. Det er jo vanvittigt at tænke på. Hun skulle tjene sin lommepenge, for hun troede, de bare kom flyvende. Så skulle hun lige tjene den til. Det er hun så ikke til at ske af. Nej. Nej. Det er da sgu ikke nogen, der gør. Nej. Sådan er det ikke. Men hvordan var det for dig dengang at så arbejde så tæt sammen med din mor og far? Det tror jeg sgu ikke, det er noget, jeg tænkte over. Det er der aldrig noget, der har været noget problem i hvert fald. Nej. Altså, vi har jo altid ligesom gjort det, at vi har sagt til dem, at I skal ligesom... Når vi er på arbejde, når er vi på arbejde. Arbejde. Så er I på arbejde. Og hvad de andre ansatte, de gør, når vi ikke er der. Det skal I ikke komme hjem og fortælle os. For vi ved godt, de tager en sodavand en gang imellem, eller en pølse eller sådan noget. Og det skal de bare gøre. Det er helt normalt. Ja. Nej. Det er og de må ikke gå og slære om alle de, deres kollegaer. Det har vi altid. Ja. Og hvis der var et eller andet, det kommer og sagde, så sagde vi, det vil vi slet ikke høre på. Nej. Sådan har det været. Altså det har jo, vi har jo altid, det har været to liv, ikke? Et hjemme, og så bare arbejde. Ja. Sådan er det jo bare. Ja. Det er det jo stadigvæk, når jeg er her på arbejde med begge pigerne, jamen så er vi på arbejde, så er chefen, når vi går ud i bagdøren, så er det mor datter, ikke? Altså, der er der mange, der siger, kan I jo handle om eftermiddag? Ja, hvad fanden? Vi skal jo handle jo. Ja. Ikke? Det er jo noget andet. Det kan jo heller ikke undgås, når man går så tæt op og ned af hinanden hver eneste dag i så mange timer. Så kommer der jo nogle episoder en gang imellem, hvor man råber lidt højt af hinanden. Og det kunne godt ske sådan en formiddag, hvor man går og forbereder det hele. Men når klokken den var 11, hvor vi åbnede, dengang, så var vi altså pølsemand og pølsedame. Og vi kunne stadigvæk godt være sure på hinanden, men det måtte kunderne jo bare ikke mærke. Men så kunne vi godt gå sådan og skændes via, uden at kunderne opdagede det.
folk, de troede bare, det var sjovt, men det var faktisk ramme alvor. Ja. Ikke? Det er faktisk meget sjovt at tænke tilbage på. Ja, det er utroligt, du har holdt ud i så mange år, mor. Ja. Oj, altså. Jeg føler mig lidt tynget. Ej, ej. Oh. Jeg tror nok, det var mig, der havde til mig mange. Åh, jo. Det har Annette så overtaget. Det har hun. Ja. Sådan er det. Ja. Hvornår kommer din mand så ind i billedet her? Det gør jeg jo så der omkring ved, hvor vi bliver. Ja, det er før vi blev gift, vel? Ja. Det er 25 år siden, sådan. Ja. Det er 25 år siden. Nej, ikke sådan, det startede. Jo, der fik jeg mandag aften sammen med far i 3 timer. Nå, ja, det gjorde han jo. Ja, det gjorde han. Jo, jo. Det gjorde han. Men det kunne være, vi skal prøve at hilse på din mand også, så. Ja, jamen jeg kan gå ind og bytte med ham. Ja. Skal jeg ikke flytte mig op? Nej, du kan da op i sættene. Vi har jo lige godt været her i flere år, end som de har. Ja. Eller? Jo. Ja. 40 år var det. Ja. Ja, vi har haft mange gode stunder her, ikke? Og altså, Lene, hun var ikke engang født, da det startede jo. Nej, det var hun ikke. Dag. Ja. Goddag, Michael. Goddag. Her kom der en lille pølsmand, ja. Ja. Vi har lige snakket om, hvornår du kom ind i billedet hernede, Michael. Da jeg lærte Lene at kende, der begyndte det faktisk. Og hvornår var det? Det var i 90. Den 8. december, faktisk. Hvordan kan du huske det så præcist? Ja, det var, vi mødtes til en privatfest, vi var til her i Bogense. Med en kammerat. Så begyndte hun lige pludselig at stå og sprøjte med vand på mig, så var det løb kørt. Og så fik jeg æren af at lære ham op som pølsemand, og det har jo gået vældig godt siden. Yeah. Ja, klar, det der kan jo være en smutter ind imellem. Ja, det kan der. Og det gik sgu så fint, og så til sidst så blev vi enige om, at han kunne lige så godt komme ned og tjene sin løn hernede, som at give den ud til noget fremme personal. Og det kører jo fint. De finder jo godt ud af det sammen, de unge mennesker. Selvom de er både sammen privat og i forretningen. Og de har da begge deres unger med hernede, og det går fint. Mm-hmm. Vi kommer der og holder lidt øje med dem, så næsten hver eneste dag, jeg får en lille fadøl eller en tår kaffe eller sådan et eller andet. Der er ikke mange dage, hvor vi ikke er nede lige at sige hej. Det er der ikke. Når vi skal ud og handle, så skal vi lige hernede. Og det er faktisk også meget sjovt, for det er jo oprigtigt, at det er jo kom Gretes far, er der helt lavsen. Og så på et tidspunkt, der gik vi så i kompagniskab, fordi min svigermor, hun døde sådan ret pludselig. Og så begyndte folk på et tidspunkt at sige Lause til mig. Og det sagde jeg, ej, det er altså, jeg her ikke Lause, jeg her Svend Erik. Og så, da der var gået noget tid, så siger min svigerfar, ah, det er da lige mig, bare lad dem sige Lause. Nå, og så gjorde jeg det, og så til sidst, så der blev det bare sådan, at jeg lyster både Svend Erik og Lause. Så da Michael er kommet ind i billedet, så gentog historien så faktisk for sindssygt. Så lige pludselig, så begyndte de at sige Lause til Michael. Og det synes Michael jo også var mærkeligt. Og så kan du så selv snakke via Michael. Ja, så er det ikke været lige siden. Så det er ligesom om, at mændene de åbenbart overtager den navn der. Sådan, ja, det går også i arv. Vi laver en svæl, det sagde jeg Lause til Lene. Ja, det er rigtigt. Så det går sådan i arv, det navn der. Til mændene åbenbart. Det er jo også meget sjovt. Hvordan har du det med at være pølsemand? Jeg har det ganske fortrinligt med. Det er simpelthen et af de bedste job, jeg nogensinde har haft. Bare det er ikke så meget det hele at stå og lave maden og kontakten med alle de forskellige mennesker, man har hver dag. Det er simpelthen altid. Det er noget af det bedste aspekt ved det arbejde her. Det skal man... Det er det. Det skal man opleve, for ellers så kan man ikke... Nej. Det er jo alle mulige mennesker, det er det. Man snakker med. Så det ene øjeblik kan man stå og snakke med en muslim eller et eller andet, og det næste, så det er helt vildt, hvor man kommer igennem sådan i løbet af en dag. Især om sommeren, når der virkelig er knald på, ja. Så... Hvor er du fra oprindeligt? Jeg er faktisk fra Nyborg. Ja. Jeg er født på Nyborg sygehus også, men har boet sådan i omkredsen af Nyborg. Sådan,
lille landsby, der hedder Skaltenborg. Ja, det sætter sit præg på folk. Jo. Det gør det. Ja. Det er jo faktisk lidt for landet af. Mm-hmm. Så. Ja. Det kan vi godt se. Ja, ikke? Men det er jo så der også... Der er kun mig, der er indfødt. Ja, ja, det er vel egentlig. Det er så også så et meget bundet job. Ja. Altså, det er... i alle de år, at forretningen har eksisteret, der har faktisk kun været 5 lugter om året. Og det er juleaften, og juledag, og anden juledag, og nytårsaften, og nytårsdag. Og det holder de fast i, også de unge mennesker. Ellers er der bare åbent hver dag. Uanset vejr og vind. Og der har ikke været nogen dag. Nej. Sådan udover, hvor ligesom har sagt, at der skete et eller andet, hvor man blev nødt til at have lukket det. Noget. Det er... Der er gang i butikken hver dag. Ja. Ja, der er. Tak skal du have, Michael. Ja, det var så let. Du skulle bare gå ind og passe dit job. Ja, så Lene kan komme hjem. Ja, vi skal jo til Banco. Ja, det er jo det. Vi skal sgu oppasses. Ja, jeg hedder så Karin Margrethe Jensen, og jeg er så datter af den gamle Lause. Og jeg hedder Svend Erik Jensen, og er gift med Karin Margrethe, og er svigersøn til den gamle Lause. Ja. Sådan er det. Og hvad skal vi så fortælle om? Hvad vil du gerne vide? Jamen, hvornår I så kommer ind i stedet hernede? Åh, ja. Det er jo... Ja, Svend Erik startede jo allerede i 68 med sådan en... Aften her var afløst min far, jeg ved godt, så de kunne få en fridag. Og jeg kom så med, lige efter jeg får Lene i maj mund. Fordi min far her, vi er altså ikke af mig stående i pølsevognen. Dengang. Og så skal jeg fortælle, ja, den første kunde, jeg havde, der skulle have en hotdogs, der sagde jeg, det vil jeg slet ikke lave. Og det kunne jeg simpelthen ikke finde ud af. Så ja, det gik nu meget godt efterhånden. Så der var jeg der så og arbejde sådan en aften eller to uger om ugen. Ja. Så ja. Sådan er det kørt. Og hvornår er vi tilbage i årstal der? Jamen hun er jo født i, Lene, hun er født i 69 jo. Ja. I maj i 69, og så ja. Der startede jeg. Ja. Så, og så, ja, så har vi så været i 40 år jo, til Lene har overtaget det hele jo. Ja. Så. Og hvornår kommer du ind i billedet så? Jamen, jeg har faktisk været med lige fra første dag, og startede bare som afløser, når de skulle have den der ugentlige fridag. Mm. Og så efterhånden, som de fik mere og mere at lave, så blev det til, at vi kunne få en kiosk ude på forsorgsinstitutionen Strandvængen. Ja. Og så kunne vi leve af det begge to. Ja. Og det gik jo fantastisk. Og vi fik bygget en større grillhus og så videre, og det gik stadigvæk godt. Og så til sidst, så havde vi altså så travlt, at vi var nødt til at stoppe ude på forsorgen og så koncentrere os om det her nede på havnen. Og det har vi så gjort lige siden. Og det har jo gået fantastisk godt igennem årene. Men vi havde nogle problemer på et tidspunkt, hvor kommunen var kommet i tanke om, at man skulle lave arm på vejen her en til. Tidligere der var det jo sådan, at man kunne køre lige direkte ind til forretningen. Og så lavede man sådan, at man spærrede af derude. Og så skulle man hen omkring Vejerbuen for at komme ind igen. Og der havde vi altså et par år der, hvor det var meget svært at få det til at hænge sammen. Hvor vi måtte bruge en hel del af vores egen private penge og skyde ind i. Og så lige pludselig, da der blev lavet lyskort derhen. Så skete der altså noget, så kunne folk finde her ind igen. Og så har det gået godt siden. Ja. Vil det sige, at du faktisk har været med fra den helt oprindelige Lause startede? Ja. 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 Fra 18. oktober 1968. Ja. Ja. Lige fra første dag, hvor vi åbnede. Og dengang, der solgte vi jo for 300-400 kroner om dagen. Ja. Hvis vi solgte for 500 kroner om dagen, så var det en rigtig god dag. Ja. Kan du fortælle lidt om den gamle Lause? Okay. Ja, det, jeg kunne fortælle mange gode historier om den gamle Lause. Han var jo meget kendt i byen også, for det, han stod kontrollør rundt omkring, når foreninger de havde band. Og hvis der var et eller andet optræk til noget, så kunne den gamle Lause det altså lige få dem til at opføre sig ordentligt. Ja, det kunne han sgu gøre.
Han var meget temperamentsfuld. Meget. Han, det var han. Han havde et meget voldsomt temperament. Ja. Altså, vi har haft nogle episoder. Jeg kan huske en episode engang. En ung mand, der kom her og skulle købe noget, og han var lidt beruset. Og så da han skulle betale, så ville han ikke betale. Og så siger Lauze til ham, hvis ikke du betaler, så får du altså nogen på kæverne. Og det endte altså med, at Lauze her gik ud af den gamle pølsevogn, og så tog han fat i den unge mand der, og så lå de og slås ud i en stor snedrev udenfor. Og lige pludselig, så stod den unge knæks far der. Og så siger han til Lauze, Lauze, du må ikke være så hård ved min søn. Jeg har bare fået lidt for meget at drikke i dag. Så røg Lauze op som trold nu, han æsker, og sagde, hold din kæft, så kan du få et par stykker op. Og sådan var han jo. Ja. Men de unge mennesker, de kunne godt lide ham, for han var meget retfærdig. Han kunne godt skælde folk ud, men det var glemt i løbet af 2 minutter. Ja. Jo, han var slet ikke så slemt, og han forsvarede altid sit personale. Altid. Hvis der var kunder, der kom og klagede over hans personale og lavede et eller andet forkert, det kunne bare ikke passe, for det gjorde hans personale ikke. Nej. Sådan var det bare. Så det der temperament, det går lidt igen. Mit der var altid lidt voldsomt, men det er ikke så meget mere, men det kan godt komme i kog. Og Annette, hun har det lige nøjagtigt i stand. Så der er lidt med det. Så vi kunne godt tørne lidt sammen, min far og mig. Ja. Men det gik? Ja, ja. Åh, jamen jeg kunne sgu ikke se nogen fejler på mig. Men vi kunne godt ramme sammen. Men det er også meget sjovt at tænke tilbage på, da vi startede i 68 i går. Der var pølsevognen, den var jo kun 11 kvadrat. Og dengang, der havde vi jo kun røde pølser og knækpølser og stegte pølser. Der havde vi jo ikke frityre og så videre. Ja, vi havde almindelige ispinde op. Så fik vi bøffer. Ja. Vi var nogle af de første, der fik bøfsandwich. Så fik vi lov at have få remoulade. Det måtte man heller ikke have. Altså, der var sådan mange ting. Og man skulle have hvide kitler på. Og, ja. Altså, der var mange restriktioner. Og man gjorde jo, som de sagde, selvfølgelig jo. Det er dem, der bestemmer jo, ikke? Der fandt det sådan et sundhedsregulativ, som kommunen havde lavet. Og der stod højt, klart og tydeligt, at man skulle have vigekittel på. Ja. Det ser man ikke så strengt ud i dag. Nej. Det kan man ikke. Personligt, der synes jeg jo, det er fantastisk, at sådan to unge mennesker finder sammen for så mange år tilbage. Vi har kendt hinanden i 56 år. Vi er gift i 54 år. Nej, 52 år. Du må du sgu da overdrive. Og har arbejdet sammen i 50 år.